Hej alle sammen og velkommen til endnu en Airsoft Armory våben overview video, hvor i dag skal vi snakke om en lidt eksklusiv perle, nemlig Springfield Armory XD4'eren. Ja, lad os komme i gang. Springfield Armory XD4'eren er produceret af Armory Works, og vi er eksklusive forhandlere på den her pistol her i Danmark. Lad os så bare komme igennem den. Lad os starte fra spidsen og arbejde os nedad. Helt ude forrest vil du få et Mach Fiber Optics frontsight, som er en lille orange bar, så du nemt kan finde dit sigte hen over toppen af pistolen. Slæden i sig selv er faktisk meget dybt indgraveret med de rigtige trades og trademarks fra både Springfield Armory og også XD4-serien, som er en til en med den rigtige pistol. Så den er så klonkorrekt, som den overhovedet kan være. Nedenunder her, der er der plads til lygter, og det er sådan standardmonteringen for X400 og TLR's stil af lygter. Jeg har kunnet montere alle mine pistollygter på her uden nogen problemer. Her på venstre side af våbnet, der har man takedown-leveren, hvor når man skubber slæden tilbage, kan man vippe den op, og så kan man få hele slæden af, hvor man så kan smøre og rengøre våbnet, hvis det er nødvendigt. Og så kan man simpelthen bare sætte slæden på igen, trække tilbage og folde ned igen, og så er den klar til at skyde igen. Lidt længere nede, der har man slide-releasen, som sidder der, hvor man efterhånden er blevet vant til den fra diverse platformer, lige her på venstre side. Meget udtrykt og nem at få fat i med tommelfingeren. Her på våbnet, der er der to safeties. Vi har trigger safetyen, som er mest kendt fra Glock-platformen, hvor hvis man ikke får ordentligt fat rundt om triggeren, det vil sige et fuldt fingergreb, så kan man ikke trykke aftrækkeren ind, fordi at den her lille midtersplit, den går ind og blokerer. Så har vi så også en beaver tail safety, som I måske mest kender fra 1911'erne, som også skal trykkes ind, før våbnet kan affyres. Grebet i sig selv er meget slim og har de her naturlige cuts i sig, så det faktisk er meget nemt at få godt og solidt greb rundt om den. Men hvis du er ligesom mig og måske har lidt større fingre end gennemsnittet, så kommer pistolen også med forskellige greb her, som man kan indsætte på bagsiden, og så kan man justere simpelthen tykkelsen af grebet ud, baseret på hvor store eller små hænder man nogle gange har. Super fedt custom feature, der kommer med til der. Magasinreleasen sidder på venstre side af våbnet der, hvor den også gør på så mange andre platformer, og det udløser det her grøngasmagasin, som kan holde 25 skud. Jeg har puttet lidt gas i magasinet. Der er ingen kugler i, men jeg holder bare slide-releasen nede, så I kan se, hvordan den cykler. Det her våben er et internt hammersystem, ligesom man har på Glocken, men den har en hammer-cocked indicator her i bagsiden, så når den her lille pin er udstående, så kan man se, at hammeren er kogt og er klar til at skyde. Som I kan høre og se, så er våbnet meget snappy og kan nemt cykle så hurtigt som overhovedet muligt, så det er efterhånden den slags out-of-the-box performance, som man kan forvente af de nye generationer af Armory Works pistoler. Jeg synes, at den her pistol det er en meget unik pistol, der blander forskellige designsprog fra de mere kendte våbenplatforme som Glock og 1911 og High Carbine ind til sit helt eget væsen. Så det her det er måske en rigtig god pistol til dig, som gerne vil have en pålidelig pistol, der har alle de her designfordele, men som måske ikke ligner alle de andre pistoler, der er derude. Springfield Armory XD4'eren fås eksklusivt hos AirsoftArmory.dk. Så skal det her være din næste pistol? I don't know. Vi ses en anden gang.